Udskiftning af bremse på terrassedør. Du afmonterer den eksisterende bremse ved at fjerne de 2 skruer i bremsekonsollen på karmen og de 2 skruer i bremsehuset oven på rammen. Herefter frigør du rundjernet fra bremseoverføringen ved at lægge den fri af passkvilen. Benyt den afmonterede bremse til at afmærke, hvor du skal afkorte rundjernet på den nye bremse. Du skal benytte en almindelig nedstryger til at afkorte rundjernet. Afslut med at pudse det forkortede rundjern med en fil. Start med at placere rundjernet i bremseoverføringen i passkvilen. Fastgør herefter bremsen med de medfølgende skruer. Start med at fastgøre de 2 skruer i bremsehuset oven på rammen.